Jeg er Dorte Lindahl fra Lindahl Faceclub. Jeg hjælper mænd og kvinder til at slippe deres hovedpiner og deres rynker helt naturligt. Og det gør jeg ved at træne dem til at blive deres egen behandler. Jeg har skabt det, jeg kalder for Lindahl-metoden. Og her viser jeg, hvorfor rynkecremen ikke virker, og hvorfor hovedpiner ikke er altid så nemme at slippe af med. Jeg ser hovedpiner ligesom et skattekort. Derfor er en hovedpinebehandling ikke bare noget, man kan gå ud og lave til hver og en som skræddersyede ting. Det du skal ind og kigge efter, det er, hvor sidder smerten henne, og flytter den sig i forhold til de forskellige bevægelser, som du laver. Kunne du tænke dig at vide, hvorfor du får dine hovedpiner, og hvordan du slipper af med dem? Få fuldstændig kontrol over, hvordan du har det til dagligt. Hvis du gerne vil af med dine rynker, så kan jeg vise dig præcis, hvad de fortæller om dig og din personlighed, og hvordan du slipper dem uden nogen kemikalier eller nogen farlige stoffer. Det hele ligger i, at du kan træne dit ansigt, så du kan træne din krop. Hvis du vil høre mere, eller du gerne vil læse noget mere, så kan du se det herinde på hjemmesiden, eller ring til mig på 31 31 34 29. Jeg taler gerne med dig. Glæder mig til at høre fra dig. Hej.